Så kører videoen igen. Jeg fik vrikket min højre fod lidt om, fordi jeg går sådan lidt tjusket. Jeg vejer altså 130 kilo, så det gjorde altså lidt ondt. Men jeg har lige lavet en engelsk video på 7 minutter. Og skal så sætte ikke nogen sted hen. Lad os prøve at komme over her og gå hjem af. Men jeg fik lige optaget 7 minutter min engelske video. Yes, jeg kan ikke bare vade over her, fordi der er biler alle vejen fra her. Jeg bliver måske nødt til at gå tilbage til en fodgængerovergang. Det bliver ved med at komme. Ej, ved du hvad, jeg må opgive det her. Jeg må tilbage til en fodgængerovergang. Jeg har lige vrikket om på min fod lidt. Men det er også noget at gøre, når man bliver ældre. Man får sværere ved at overskue trafikken, når der er 30 ting, der bevæger sig rundt samtidig. Der er støj og sol og sådan noget. Yes, det er bare den femte traktor, der har kørt forbi mig nu 8 gange eller så. Jeg har haft en traktor, der har kørt rundt om mig de sidste 20 minutter. Nej, når man bliver ældre, så får man svært ved at overskue større ting, sådan ved at mænde. Jamen, jeg har også det der sol lige i hovedet, jeg kan ikke se noget. Og der er vejarbejde alle steder, og man skal ud på vejene, jo. Og det her, det er altså, det er 15 km fra København. Så der er mange biler over det hele. Nej, jeg tror, at København vil der være så mange biler, jeg vil ikke kunne holde ud og høre på det. Så, og det bliver jo anderledes i fremtiden, når der kommer flere elbiler. Så bliver det sådan en masse elektrisk støj. Som en racerbane. Om 20-30 år, så er det der støj væk her. Og 2040 stykker. Men det tager lang tid. Der var også år 2000 og 2100 om 80 år, der var også kørt benzinbiler rundt. Jeg tror ikke, det bliver sådan 100% forbudt. Om 50 år måske. Det kan godt være, det bliver forbudt at sælge nye benzinbiler. Men de kan ikke forbyde alle de gamle, jo. Og dem kan de jo blive ved med at reparere på jo i 100 år, jo. Ligesom gamle veteranknatter, der er alt muligt. Jeg skal lige dreje kameraet, der kommer gående der. Nej, de kan jo blive ved med at reparere på de der biler i over 100 år, jo.
Yes, jeg drejer kameraet, når der kommer nogen lige mod mig her. Det gør der igen her. Kommer nogen med juletræ. Jeg beklager, at vi ikke kan høre, hvad jeg siger. Jeg kan heller ikke selv, jeg kan ikke selv høre, hvad jeg selv siger. Glædelig jul. Tak i lige måde. Og nogen, der har hentet juletræer. Her er der også vejarbejde. Men vil du, lad os bare gå her så. Du skal nys. Mas aí você vai aqui. Yes, kan jeg høre på kameraet, jeg har mennesker omkring mig hele tiden. Så jeg kan ikke bare gå og snakke vildt højt. Jeg kan heller ikke høre, hvad jeg selv siger, når der er så meget støj. Det er ikke sådan en, det er ikke en rigtig motorvej. Den går ud i i Kongevejen heroppe, tror jeg. Nej, jeg tror det er det de kalder Lyngby Motorvejen. Det er den her der kører oven på Lyngby Station. Men den går ud i Kongevejen ved Virum, der ligger der nogle to tre tankstationer. Der er et stort kryds i Virum. Den går ud den vej. Man kan ikke filme den vej, så tror jeg, det hele bare bliver sort. Men ved du hvad, vi kan også hoppe op på cyklen og prøve at komme lidt frem. Gå ned mod Fursøen. Yes, jeg sidder på min cykel nu, så jeg kan ikke rette, jeg er nødt til at have en hånd på styret. Jeg kan ikke rette, hvor linsen af den peger op eller ned, og hvad den gør. Så den skal en lille smule ned, tror jeg. Så må vi lige stoppe. Den kan godt lide at filme op af linsen.
Men det er så sjældent, jeg gør det her. Det er en sjælden optagelse, hvor jeg kører igennem byen her. Har vi lille her, men har ikke nogen penge. Og glædelig jul. Så vi kører simpelthen gennem midtbyen. Ej, kan du også se, det er jo for lille by til mig, jeg skal bo her resten af mit liv jo. Så er der et tårn, nødt til lige at holde øje her. Yes, men det kan man ikke med det kamera, man kan ikke bare dreje det. Der har vi juletræsælgerne. Jeg skal jo ikke påstå, at alle snyder skat. Jeg tror også, at mange af de juletræsælgere, de får nok ikke lige betalt skatten af deres juletræer. Men det er der mange, der går, de går og laver sort penge, ja. Så det er sådan stort set, hvor jeg går sådan og filmer 2-3 km væk fra min bolig. Det kan jeg så ikke gøre i 20 år, jo. Det har jeg jo heller ikke sådan gjort. Jeg har filmet mange gange udefor, men jeg har ikke hver anden dag eller sådan noget. Jeg har ikke 1000 gange, jo, men mange hundrede gange har jeg gjort det. Yes, jeg har sådan set, jeg skulle have skulle gå, må hoppe på cyklen her og gå. Hop af her, det her, jeg plejer mange gange at starte med kameraet her. Der. Så cykler jeg hertil, så starter jeg kameraet her, og så går jeg nedad mod Furesøen. Så går jeg 3-4 minutter, og så bliver jeg træt af det. Så hopper jeg op på min cykel og cykler ned. For at komme væk fra alle de huse og sådan noget. Så er jeg jo nede i skoven, det kan vi selvfølgelig også gøre. Men der var meningen, at jeg skulle sådan set gå herfra helt ned til Furesøen og tilbage, hvis jeg skulle gå 5 km. Så har jeg gået 4 km. Det er simpelthen bare for at strække mine ben og ryg og sådan noget.
Jeg ligger jo døgnet rundt. Nu kommer min traktor. Det er nummer 10. gang i dag, traktor. Det larmer simpelthen så meget der. Yes, vi har to, der går dernede. Nej, de, lige så snart jeg går over der, så gik de også over. Nej, hvis man skal ned til Mølleåen, skal man hernede. Jeg tror, linsen skal, den peger hele tiden lidt for meget opad. Ej, ej. God jul. Yes. Man er heller ikke... jeg tror, jeg fik drejet kameraet. Jeg fik ham ikke med. Det var også med vilje der. Har vi en med en hund, nu går vi modsat. Jeg er nødt til at krydse frem og tilbage, så længe der er nogen, hele tiden kommer mennesker. Ellers så skal jeg lige cykle. Der er også en masse, der sker. Jeg vil cykle, det er det, jeg siger. Jeg går her et par minutter, og så bliver jeg træt af det, så cykler vi. Oh. Lad os komme en halv kilometer frem.